Hej alle sammen. Det her bliver en meget kort video. Jeg ved godt, at det bliver en meget kort video. Det jeg bare vil sige, det er, at mig selv vi har optaget mange videoer. Ej, ikke mange, men et par videoer, der skulle komme op hver uge. Sådan 4-5 måneder. Nej, what the fuck, 4-5 videoer. Og så har vi tænkt, at de skulle komme op en uge. Og så, da jeg skulle redigere vores crossbar challenge, så er jeg ude på kanalen. Så begyndte mit redigeringsprogram at fuck lidt op, så jeg kunne ikke redigere lidt til sidst, men det kan man ikke se så meget. Men så når jeg prøver at redigere en af vores andre videoer, vi også har lavet, som jeg ikke siger noget om. Og vi har også optaget en vlog. Og det virkede ikke. Mit redigeringsprogram er gået helt ned, og derfor der kan være en video op på kanalen i 2 uger. Jeg skal prøve at se, hvad der sker, for vi har også holdt en lang pause, for vi lavede 3 videoer, så holdt vi en måneds pause, og så lavede vi vores crossbar challenge. Og så troede vi lige, det kunne gå godt, men Tøllers computer, den er smadret for lang tid siden. Altså, den er gået helt kukuk. Min computer, den virker fint, men det er bare redigeringsprogrammet. Så jeg prøver at få det til at virke, så vores videoer kan komme ud igen. Så ja, det var lige en lidt dårlig nyhed, så ja. Tusind tak for at I gad med. Giv en like, subscribe, og vi ses.